Jeg tror, der er behov for mere selvstændighed i dagligdagen for en kold patient eller en kold borger, som er hjemme. Der er behov for, at de kan tage hånd om egen sygdom, og de kan dagligt få informationer omkring, hvordan det går med deres sygeforløb, i stedet for at de skal ind og have det at vide af en fagperson. Så de skal være i centrum, ikke nødvendigvis sygehusvæsenet. Det er rent faktisk en idé, som stammer fra mange forskellige ting. Der er meget viden, som er kommet frem her på sygehuset sådan i mit daglige virke som fysioterapeut. Til dels så er det, at koldpatienter får en masse inhalationsmedicin, som de ikke får effekten af, da der er rigtig mange forskellige problemområder, som gør, at de ikke kan inhalere medicinen. Samtidig så får de udleveret pepfløjter under indlæggelse. Dem får de nødvendigvis heller ikke brugt. Og til sidst så er der et problemområde i, at rigtig mange koldpatienter går til ambulatoriebesøg. Ofte, hvilket vi mener kan spares væk. Der kom en hovedperson ind som sagde, at det her det kan vi gøre noget ved. Det er en god idé, lad os forfølge det. Processen op til har været besværliggjort af rigtig mange forskellige instanser, når man finder ud af, hvem skal have rettigheder til det her, hvem står for hvad. Men lige så snart jeg kom i kontakt med Sundhedsinnovation derovre, og Ivar, som har været smadret god i det forløb her, så har der været sådan en god rød tråd i forløbet. Der er blevet søgt støtte fra Fornyelsesfonden, der er lagt en projektplan, så udsigterne til, hvad det her det kan blive til, er lige pludselig meget sådan overvældende. Altså det bliver lige pludselig meget virkeligt, at det kan lade sig gøre, i stedet for at det bare var idéer på et stykke papir eller en mail frem og tilbage om et eller andet, jeg godt kunne tænke mig, at det kunne være en god idé. Så det er gået fra at være idéer til at være noget meget konkret, meget virkeligt.